Velkommen til Dancom TV og TV Vestjylland. Vi sender henholdsvis på Kanal Hovedstaden og Kanal Øst. Og hvis det er, I har noget, vi skal tage op og lave TV omkring, vil vi meget gerne høre fra jer. I kan enten sende en sms på 40 50 30 50 eller sende en mail på dancomtv@gmail.com. Vores sendetider de står henholdsvis til højre og til venstre her på skærmen. Denne udsendelse er sponsoreret af NatureStore.dk, som forhandler økologiske solprodukter fra La Vera. Igen i år har Holbæk Dramatiske Klub en teaterforestilling i de flotte omgivelser i Holbæk Museum. Ja, men vi skal spille Den Pansatte Bondedreng, som er et stykke af Holberg. Og det handler om den forhenværende velhavende lærbøjl og hans pige Pernille, som er kommet til byen til den 11. juni. Og søger at få nogle penge til at betale deres gæld med. Det har de ikke så meget held med, men til gengæld så møder de en meget enfoldig bondedreng, som de så klæder ud som en palsgreve og får narret en masse mennesker fra penge og juveler og andre ting. Og stikker til sidst af og lader så bondedrengen hænge på det hele, og de fine folk i byen vil have ham hængt og andet. Og moralen er jo så naturligvis, at som det altid er hos Holberg, at man skal ikke snoppe op af, og man skal ikke lade sig narre af alt, hvad der ser fint ud. Det bliver rigtig sjovt og rigtig spændende at prøve kræfter med en Holberg, som ikke har været så meget spillet før. Og som altid, så kan man bestille billetterne på nvsbilletten.dk. Og man kan vælge at købe madkur, så man kan komme en time før forestillingen start og spise madkur, som blandt andet består af noget lækker varmrøget skinke. Og den kan man også købe på NVS-billet. Holbæk har utrolig mange spændende mennesker. Det har alle byer faktisk. En af dem, det er Søren Voldstrup, og han laver forskellige ting. Han kender Gud og hver mand i Holbæk, og de kender ham. Han har lavet et lille indslag med Flemming Sylvest, der har været seminarielærer i Holbæk i rigtig mange år. Han er aktiv på Eklæret, som er et museum, og ved fantastisk meget om det her. Vi står i en lille have på Lindevej i Holbæk. Lindevej blev etableret og anlagt i slutningen af 1800-tallet. Det var en forbindelsesvej mellem Hovedstrøget, Algade og den nye jernbanevej, for vi havde nemlig fået jernbanen til byen i 1874. Bag mig, der ser vi en smuk rødstens ejendom. Den er tegnet af den kendte arkitekt, Holbæk-arkitekt, William Olsen, og den blev opført i 1921 til Odense Æggeforretning. Odense Æggeforretning var den største privatejede virksomhed inden for branchen dengang i begyndelsen af 1900-tallet. Den havde mange filialer i Danmark, men i Holbæk havde man en af de store. Det var her, man modtog i millioner af æg om året. Man gennemlyste dem, man sorterede dem, og man pakkede dem. Mange af dem gik til eksport til det nære marked, mest Tyskland og England. En stor del af sommerægene, det var om sommeren, der blev leveret flest af, der var overskud, de blev brugt om vinteren, for dengang vidste hønsene ikke, at de kunne lægge æg om vinteren. De blev preserveret i kælderen, kold kælder, våd var det også, og så blev de senere leveret til brugerne i Danmark og til eksport. Det ved den tidligere inspektør på Holbæk Seminarium, Flemming Sylvest, alt om. Han har om nogen brugt sin tid på at studere virksomhedens tidsperiode i begyndelsen af 1900-tallet. Han har rejst land og rige rundt for at finde rekvisitter og beviser på, hvordan man egentlig behandlede æggene i gamle dage. Og senere skal vi høre og møde Bent Trane, manden, der har stået i kælderen i kulde hele vinteren, 10 timer om dagen, i vand til anklerne, og sænke ned og hæve æggene op. Men inden vi går ind og hører hele historien om Odense Æggeforretnings gloværdige tid i 1900-tallet, så vil jeg godt lige spørge Flemming Sylvest, for da denne forretning først lukkede sin virksomhed omkring preserveringen af æggene i 1950'erne, og senere i 1980 lukkede totalt, så købte Holbæk Kunstforening hele ejendommen. Og det må jeg nok sige, hvordan kunne det egentlig gå til, Flemming, at man kunne købe den? Ja, først og fremmest må vi jo sige, at Holbæk Kunstforening er nogle af de største blandt de største i Danmark. Vi har en 500 medlemmer, og vi havde kummerlige vilkår til udstillinger og aktiviteter.
Egentlig var det meningen, at denne dejlige bygning derovre skulle være overtaget af arkitektens søn, der også var arkitekt, Sander Olsen. Men det lod sig ikke gøre, og da han stod af som køber, så stod kunstforeningen i kø hernede for ligesom at få et dejligt udstillingslokale og så en ramme, der virkelig matchede deres behov. Og de købte så med kommunen også som garant bygningen her. Der må være stor opbakning til foreningen, for ellers kan man ikke drive sådan en ejendom. Meget stor opbakning. Som sagt har vi jo 500 medlemmer, der betaler kontingent, og vi har gode sponsorer, så alt lykkes hernede. Hver gang der skal laves noget, går det ud til medlemmerne, når vi laver nye gulv derinde, når vi laver stole, der skal til foredrag og den slags ting indkøbes, så er det medlemmerne, der står bagved apparat, også til at give et godt nap. Og selvom vores udstilling her bagved os, store udstilling her, Mondre, er lidt misligeholdt nu på grund af overlast, så var det en medlemsopgave også. Man bakker op om alt. Tak skal du have. Vi går ind for at høre, hvordan Odense Ægforretning havde sin virksomhed. Nu er vi gået indenfor i den her smukke ejendom, som i sin tid Odense Ægforretning ejede. Man kan godt fornemme, at det er kunstforeningens, der er jo skiftende udstillinger. Men Flemming, hvordan startede det med at få ægene herind? De der millioner af æg, der kom udefra, hvordan kom de egentlig til Holbæk? Ja, først må jeg lige sige, at det vi ser her, det er ikke det oprindelige, det var. Ligesom vi har mange vinduer på denne side her, var det en helt vinduesvæg over på den anden side, hvor malerierne hænger nu. Og huset her var beregnet til at kunne modtage 20 tons æg om ugen. Men vi ved, at der kom 40-22 tons ind af døren. Og det var den dør her. Ægvindene samlede sammen, og æg kørte til rampen herude og skubbede æggene ind her, når de kom hjem. Og de kørte hver eneste dag i området for at samle æg. Så gled de over her til starten på hele æggenes gennemsyn. Først blev de vejet af på en decimalsæk, der var her. Så kørte de igennem en mørk sluse, hvor de blev gennemlyst. Og så gled de ud på et løbebånd og til en sorteringsapparat, hvor man fik sorteret dem i 5-6 forskellige størrelser. Det var et sæt bånd her, men vi havde tilsvarende over på den anden side. Det ene kørte året rundt, det andet kun i sommermånederne. Således at på forårs- og sommermånederne, hvor der var mange æg, der havde man måske 20 mennesker ansat, og i løbet af vinteren kun 10 æg, 10 ansatte. Og så blev det ellers samlet sammen og sendt ud til afsendingen derude til jernbane, til Frihavnen, til forsendelse rundt omkring. Og nede i den anden ende, der havde vi så måske statskontrollen, når han endelig kom her, for han var en flittig mand til at komme og kontrollere, alt var i orden. Og som sagt, så gik det meste af det til eksport. Dog om forårs- og sommermåneder var der et overskud af æg, som du spurgte om. Og det skulle gemmes, for hønsen viste jo, som du også siger, ikke at man kunne lægge æg om vinteren. De krævede lys, og det fik man ikke. Så det overskud af æg, vi havde, det var cirka 20% af den samlede eksport, det røg i kælderen. Det er jo ret interessant, at hønsene ikke ved på det tidspunkt, at de skal lægge æg om vinteren, og at de har overskud. Men det overskud skulle jo altså gemmes, preserveret, som det hed. Hvordan kom det ind i kælderen? Her var vi jo i en meget stor samling. Vi havde 30 kummer hernede, hvor vi kunne gemme måske op til 3 millioner æg. Fra den vældige, givtige forårs- og sommermåneder til vintermåneder, hvor det ikke kom noget. Og de gik igennem den samme procedure her, blev delt ind i størrelser, og så kom de ned med vores elevator herover. Og det er et eventyr for sig, for det er ikke en elevator, som vi kender dem i dag, men det er virkelig hårdt arbejde. Der stod en mand heroppe og havde trækket dette reb, og der er tilsvarende ned i kælderen, og så trak man ikke bestanden derned i kælderen. Det var pakket i tårnet af 20 bakker af 100 æg, og det passede lige ind til sådan en æggestol som det her. Nu står der en af vores gamle ægkasser her, men
der kunne man køre en vogn ind, og den passede lige i størrelsen til den her tårn, man havde lavet. Det vil sige, at der røg 2.000 æg i sådan en sænkning, og de vejede cirka 1.500 kilo. Og det var et hårdt arbejde, jeg selv stod og prøvede at være nederste mand, og vi havde en heroppe, der hissede de her ned. Det var måske ikke helt så svært at trække dem ned, som at trække dem op, for der er jo et hjælp der, men så en gang imellem smuttede det, og det var bare tungt at holde igen, så det var også en opgave. Men dengang havde mændene så en idé. De så sig rundt. Der var kun 3 mænd i firmaet her. Der var 20 damer måske, og så man så rundt blandt damerne, og så tog man hende, der vejede mest, og hende satte man så ind i den tilsvarende stol herover som kontravægt, og dermed hjalp hun jo og halverede i og for sig vægten der. Og så gled det ned i kælderen, og det var, som sagt, måske op med 3 millioner æg. Der kan være 100.000 æg i en kumme, så det var mange løft eller sænkninger, man skulle i gang med her. Jeg ved ikke rigtigt, om du fangede den derinde, men der tog altså en dame og satte ind i den tomme elevatorstol. Men når hun var røget ned eller op, om det ikke skulle den ene eller anden vej, så skulle hun jo kontra. Og det gjorde hun ved at løbe op og ned af disse trapper her. Derfor er de så hulede. Jeg synes, det er med en vis andagt, at vi går ned af disse trapper og tænker på, at en dame i 40-20 år længere måske har løbet op og ned af disse trapper for at være kontravægt og lette op- og nedsænkningen af æggene. Så er vi nået ned i kælderen, og det er jo altså nederste etage af elevatoren. Og hvad skete der så her? Ja, der hiver vi jo kraftigt her i vores reb, og elevatorstolen kunne kun stoppe hernede, eller det, og så det var at trække igennem. Og så blev æggene kørt ud her og stillet herover. Men inden de skulle preserveres, så havde man måske sendt et par damer herned, for at de skulle klinke æggene. Så alle æg skulle klinkes, og det vil sige, at man enten, som jeg sagde, havde 2 damer hernede, hvis jeg havde tid, eller man lukkede alt andet op i ægpakkeriet for at klinke æg. Man tog et æg i hver hånd og slog dem imod hinanden, mens man roterede i fingrene og lyttede efter, om de var revnede. Gjorde man det ved samtlige æg? Samtlige æg, og vi kan prøve et lille regnestykke, 3 millioner æg. Det er 1,5 million gange, skulle man lave dette proces, for et revnet æg ville ødelægge hele kummens ægbestand derinde. Så alt det skulle det gennemgås først, inden man kunne lægge æggene ned. Men ellers har vi jo her i museet sådan nogle andre ting, som har relation til alt det der, vi har talt om deroppe, og hele processen i det. Indsamlingen af æggene, det er noget af det første, inden man begyndte at udskifte ægbakker fra producent til æglager og ægpakkeri. Det var sådan en bag her, der vejede 2 kilo, og der kunne man så lægge 6 æggebakkers på hvor meget æg man nu havde på det lille husmandssted, og så trak man 2 kilo fra den samlede vægt, og det blev alt sammen ordnet via bismervægten her. Og så havde ægmanden sin lille taske med, og der havde han de penge med at betale husmanden den doseringsbeløb, der nu skulle være den dag der. Og her i, der lå der cirka 7.000 kroner, når han så ud om dagen og skulle handle æg, og det var faktisk hans årsløn. Så man har en lille fornemmelse af prisniveauet på den gang. Når nu havde 7.000 kroner med at aflevere pengene, så skulle det gerne stemme, når han kom hjem. Ja, det gjorde det jo ikke altid, og derfor så kunne han nogle små tricks herop med bismeren. Men ellers så var der faktisk solgt flere æg, eller købt flere æg derude, end hvad den viste heroppe, når man havde hele dagens samling sammen. Men det vidste man, og det var ikke noget andet måde at gøre det på. Nu er vi gået ned i den kolde kælder. Den kolde og våde kælder, og den var i hvert fald mere våd, da der virkelig var arbejde her. Og her møder jeg Bent Trane. Du har været her i en halv menneske, eller en hel menneske, eller. Men det var egentlig ikke det, du skulle starte med. Du skulle egentlig have været chauffør, men det var vist ikke mange dage. Nej, de søgte en mand til at køre. Men da jeg kom, var der en ledig plads hernede
i kælderen, og så skulle jeg gå herned og se, hvad der foregik. Og det blev så resultatet, at jeg skulle i kummerne og tage æg op. Og det blev så mit job for resten af mine dage her. Men inden I tog dem op om vinteren, så skulle I også lægge dem ned. Og der kom ægene, som vi lige har hørt, op ovenfra. Var du også med til at lægge dem ned? Ja, og der havde vi sådan en ramme, som der blev sat ned i væsken, og så lige tippet under vand. Så gik de bare til bunds. Det foregik med samtlige 80.000. Når du nu fik lov til det, det lyder sådan, som om du næsten fik lov til, var det noget, du glædede dig til, eller havde du regnet med, at du skulle være chauffør, men du blev lige sang, du blev ind i Shanghai til det her med det samme. Du må have været god til det. Der blev lagt cirka 300-400-500 stykker ned som reserve. Og jeg fik taget den kum op, jeg tømte første gang, uden tab. Så blev jeg jo sat til at blive her i kælderen. Og ham, der ellers tog æggene op, han blev sendt ud og køre. Siden er jeg så blevet her på firmaet. Godt nok begyndte jeg i bunden, men jeg endte jo på toppen. Ja, du blev forvalter. Ja. Bent, nu når vi hen til efteråret. Nu har vi lagt alle disse æg, overskudsægene, ned i karrene om sommeren, fordi vi har jo hørt, at hønsene ikke var klar over, at de kunne lægge af om vinteren. Så kom vi til efterårssæsonen, så var den kolde og den våde og ret hårdt arbejde. Hvornår begyndte I på optagningen? Ja, det begyndte vi på i oktober-november måned. Og hvor lang tid var det? Alt efter, hvornår tyskerne ville have dem. Det var navnlig tyskerne, der fik de preserverede. Når du var hernede, hvor mange timer arbejdede du om dagen? Lad mig hellere spørge med det samme. Hvornår tog du hjemme fra om morgenen? Ja, nu boede jeg det første år, at jeg var her, ud på den anden side af Viberød. Og der skulle vi jo være herinde kl. 6 om morgenen. Det var normal arbejdstid til kl. 16 om eftermiddagen. Ud i en køre, var der pauser? Jamen, vi havde en hel times pause kl. 12 til 1, og vi havde frokost fra kl. 8:30 til 9. Og så havde vi 10 minutters pause om eftermiddagen til kaffedrikning. Og så nåede du først hjem ved aftenstid, sådan efter en 8-10-12 timers arbejde? Ja, det skete ret hjemligt, at der kom en ordre af alle rammerne, skulle fyldes, før vi gik hjem. Det vil sige, at klokken ville blive 9 om aftenen, inden vi var færdige. Og vi havde jo ikke mad med længere end til klokken 12 til frokosten. Var der så varm mad på firmaets regning om aftenen? Nej. Den fik jeg klokken 9:30, når jeg kom hjem. Og så skulle jeg være her igen klokken 6 om morgenen. Det skulle vi jo alle sammen. Nu har jeg så forstået, og det har vi også fået fortalt, at for at lægge æg ned, så var karret fyldt med vand. Hvordan foregik det egentlig? Hvordan får man lagt æg ned, fordi falder de til bunds med det samme, så går de jo i stykker. Hvordan var det egentlig? Jamen, selve nedlægningen, det foregår jo, at man sænker den under vand, og så trykker vandet ind bagfra. Så løsner I sækene, så flytter man bare rammen. Og så? Så går de ned. Stille og roligt, ja. Uden at gå i stykker? Ja. Hvor lang tid var det at fylde et kar? Ja, det afhænger selvfølgelig, hvor meget af, der bliver gjort færdigt efter ordenen. Jamen lad os nu sige, der kom æggebakker hele tiden. Hvor længe ville det så vare at lægge alle æggene ned, så karen var fyldt op til den kant, man nu engang må fylde til? Ja, hvis der er en, der kan regne godt, så kan de jo regne det ud. Hvor mange æg var der i kar? 80.000.
Så når vi længere hen, så skal de jo op igen, fordi nu skal de jo sælges. Man har bevaret dem godt her om vinteren i kulden. Det var jo en hård arbejdsplads. Der må være koldt, der må være vådt. Ja, men der måtte jo ikke være mere end de her 8-9 grader, eller hvor meget nu der var. Og vandet løb jo hele tiden. Så stod du i vand til anklerne? Jamen, jeg havde jo støvlerne fuld af vand, så snart er vi nået et par timer frem. For da først jeg nåede ned og skulle tage det sidste, så løb det ned af armene og ned af tøjet. Det vil sige, at du starter fra oven på et bræt, og efterhånden som du tager agene, og det får vi demonstreret om lidt, så når du ned til bunden. Ja. Hvor lang tid tog det så? Nu sagde du, at det var måske lidt svært at sige, hvor længe det varede at fylde det, men hvor lang tid med de arme, du har, og de knæ og de ben, som har holdt til en forskrækkelig vand, det må have været umenneskeligt næsten, hvis jeg sådan ser på det i dag. Hvor længe var du om at tømme et kar? Jamen, vi skulle tage 2.000. Vi skulle tage... Nu skal jeg jo til at regne. Vi skulle tage 6 vogn i timen. Det er 12.000 i timen. Nu siger du, at temperaturen var en 4-6-9 grader, og det var om vinteren, og det var 10 timer om dagen. Frøs man? Nej, tværtimod. Vi arbejdede jo fuldstændig i næsten bare figurer, med bare ved forklæde. Og så må man godt få sved på panden alligevel. Ja, tak. Hvor længe var du hernede i kælderen? Ja, det har jo drejet sig om nogle uger jo. Ja, om vinteren, men hvor mange år nåede du i kælderen? For når du blev forvalter, så slap du vel for det her? Jamen, det blev jo først, da vi var færdige hernede, og det er nok en 4 eller 5 år, at vi kørte det løb hernede. Var du med til at lukke virksomheden? For vi ved jo, at preserveringen sluttede i 50'erne, og så blev du forvalter og var med. Måske, var du med helt til 80? Nej, jeg var så heldig, at de ringede fra kasernen her i Holbæk og spurgte dem ikke, at vi kunne levere nogle kasser derude. Så kørte jeg ud med dem. Så siger han derude, forvalteren, eller kafeteriebestyren, om ikke jeg kendte en, der kunne tænke sig at være der. Og så søgte jeg pladsen, og jeg kunne komme til med det samme. Og siden har jeg så været inde ved forsvaret. Hvordan ser du tilbage på tiden her på Æglageret? Jamen altså, det var en god tid. En rigtig god tid. Du har aldrig fortrudt, du blev her? Aldrig. Og det var ikke engang hårdt arbejde jo. Ja, det er det, vi andre synes. Ja, men det synes min datter og hendes børn også. Men jeg har da kunne tage sådan et par kummer op om dagen. Det er mange tusind af. Bent Trane, hvor gammel er du nu? Ja, jeg er på vej til de 85. Det kan man ikke se. Tak fordi du vil være med. Det vil jeg godt. Og så skal vi da lige her afslutningsvis lige sige, at i formiddag har Flemming Sylvest holdt et foredrag, som han har gjort så mange gange for publikum. Og det er 2 timers foredrag, som her om nogle uger kan ses på Æggelageret. Og jeg skal også lige sige, at Æggelageret lukker i sommer, altså museumsdelen og delen her, hvor vi står. Det lukker til her fra sommer til efteråret, og det skyldes simpelthen en renovering. Så til efteråret, der åbner man igen med et helt nyt og spændende museum. Og så kommer TV igen. Ole, du er opstillet i Region Sjælland. Hvad gør du for sjællandet? Først og fremmest at gøre noget for, at der er nogen, der kommer i arbejde. Og det vi gør, når vi skal have folk i arbejde, det er rigtig, rigtig mange ting. Vi har for det første lavet en energiaftale, som betyder, at vi skal have mere vedvarende energi. Det betyder, at vi skal bygge en stor havmøllepark ude i Kriegers Flak. Det vil sige, at arbejdskraften skal komme fra Region Sjælland. Det næste, vi har gjort, det er, at man har aftalt Femernforbindelsen. Det vil sige, at vi skal bygge hele Femernforbindelsen, og vi skal bygge hele jernbaneanlæggene, der skal føre op til, og de skal elektrificeres. Og det vil sige, at vi får i Region Sjælland enorm brug for faglært arbejdskraft i årene fremover. Og det, vi har på Sjælland, det er, at vi har en masse arbejdskraft, men der er rigtig meget af den, vi har brug for at gøre til faglært. Og jeg tror,
at der er mange, der vil blive lykkelige, hvis man kommer og sagde, vi kan godt love dig, der er et job i den anden ende, for det her det er store offentlige opgaver, der løber over 10 år, men vi bliver nødt til at give dig en faglært uddannelse. Den tror jeg, der er rigtig, rigtig mange, der gerne vil slå til på og sige, hvis jeg er sikker på, at der vinker et job i den anden ende, så vil jeg rigtig gerne tage den her uddannelse. Det er faktisk nye toner, fordi der er mange virksomheder, der ikke kan bruge de medarbejdere, der, eller dem, der er arbejdsløse i øjeblikket, fordi de ikke har en speciel viden. Ja, og der bliver vi nødt til at sørge for, at folk bliver bedre uddannet. Og man kan sige, at i virkeligheden kender vi det jo godt. Hvis vi kigger tilbage i, hvad der har gjort Danmark til et af verdens rigeste lande, så er det jo det der med, at vi har sørget for at give folk en uddannelse. Det er godt for folk selv, men det er så sandelig også godt for landet, fordi det siger sig selv, at hvis vi er en af dem, der er bedst uddannet, så er vi også fri for at ende med skraldespanden, når arbejdet skal mere og mere deles i verden. Men har man lærer, der kan uddanne de nye? Har man faciliteter? Har man skoler? Har man uddannelsessteder? Nej, der skal vi i gang med at tænke nyt. Vi skal i gang med at sige til voksne, som er ufaglærte, ved du hvad, vi vil gerne lave voksenlærling, altså hvor du får i virkeligheden en faglært uddannelse allerede mens du er voksen og mens du er i arbejde. Det er en af de nye ting, vi skal tage fat i. Du er med i retsudvalget, du er faktisk politisk ordfører for Socialdemokratiet, og I skal bygge et nyt fængsel til alle de kriminelle indvandrere, der er kommet her til landet. Var det ikke nemmere at jage dem ud af landet? Jo, derfor har vi lavet en aftale med alle de andre EU-lande om, at man skal hjem og afsone i sit eget land. Den har EU lige lavet her i december, og det betyder, at hvis der er en fra Rumænien, der er blevet arresteret i Danmark, fået en dom i Danmark, så skal I hjem til Rumænien og afsone. Det betyder så selvfølgelig også, hvis der er en dansker, der har fået en dom i Rumænien, at de så skal hjem og afzone i Danmark. Men på den måde skulle vi gerne ende med at kunne sende folk hjem til deres egne lande og afzone. Men det, man hele tiden hører og læser, det er, at de kommer i fængsel i 9 år, så bliver de sendt hjem, og så kommer de tilbage og fortsætter med kriminaliteten. Ja, der kan vi jo også udvise folk, og tit når man dømmer folk for noget kriminalitet, så udviser man dem også. Og det er rigtig, rigtig godt, og vi udviser faktisk flere, tror jeg, end de fleste regner med af Danmark. Og så handler det selvfølgelig om at lave noget mere politisamarbejde, altså sådan så de informationer, man har om en, der er kriminel, med fingeraftryk og hvad for noget kriminalitet han har begået, at det lægger man ud på Europols net, sådan så dansk politi og rumænsk politi begge to melder ind. Det gør det også meget lettere at opklare forbrydelser. Men alligevel så bygger I nyt fængsel på Lolland-Falster? Ja, og det er fordi, at uanset hvor meget der kommer kriminelle fra andre lande, så er sandheden er, de værste kriminalitetsproblemer, vi har i Danmark, de kommer fra den organiserede kriminalitet, de kommer fra rockerbander, og det er meget dem, der sætter sig på de lukrative kriminelle markeder, altså narkomarked, hashmarked, handel med kvinder osv. Og de bander, som er de hårde kriminelle, og som står bag den organiserede kriminalitet, dem bliver vi også nødt til at have særlige fængsler for at kunne håndtere, for ellers får vi aldrig bunden i dem. I går ind for rygeforbud, men går ind for fri hash samtidig. Hvordan hænger det sammen? Vi går ikke ind for fri hash, tværtimod. Hvis man længerevarende har et forbrug af hash, så er det skadeligt. Det er skadeligt for ens evne til at passe et arbejde, til at passe en uddannelse. Samtidig så kan man allerede ved første gang, man bruger hash, få hashpsykoser. Så derfor går vi ikke ind for fri hash. Men det er rigtigt, der er nogle socialdemokrater i København, der har sagt, de går ind for det, men det bliver aldrig til socialdemokratisk politik. Hvad gør I ved alle de problemer, der er ude på Christiania? Nu har vi hørt i 24/7-radioen, som er en meget god landsdækkende radio, der har du udtalt dig. Hvad gør I ved det? Det vi først og fremmest gør noget ved, det er, at man har prøvet tidligere at rydde Pusher Street, og der hvor folk stod og solgte hash. Og det kan man godt rydde. Problemet er, at så spreder hashhandlen sig bare ud nogle andre steder. Og det er fordi, der er så store penge at tjene, og det er fordi, der er så mange rockerne, der har sat sig på lige præcis at være bagmændene her. Og derfor er man nødt til at få fat i bagmændene, hvis man for alvor skal gøre noget ved det her. Så derfor er vi ved at skifte hele politiets indsats væk fra at gøre noget ved symptomerne på, at der er et problem, til at gøre noget ved årsagerne til, at der er et problem. Denne udsendelse blev sponsoreret af NatureStore.dk, som forhandler økologiske solprodukter fra Lavera.